4 danske rumforskere vil sende mennesker til Mars. I et landsdækkende roadshow vil de fortælle hvorfor og hvordan det kan blive den næste generations store udfordring. Finder vi tegn på liv på Mars, vil det være et af menneskehedens største opdagelser. Vil du være med til det? Her er de 4 aktive rumforskere i gang med planlægningen. Peter Norsk, som er rummediciner, fortæller herom, da han som 16-årig fulgte med i de første månelandinger. Det var årsagen til, at han i dag er professor i rummedicin. Altså for mig der er det noget med, at man står ude en mørk aften og kigger op på stjernehimlen, og så kan man ikke lade være med at overveje, hvor mange stjerner er der som solen, og hvor mange af dem har planeter som jorden, og på hvor mange af dem kan der være levende organismer som mig, der står og spekulerer på, om der er levende organismer som mig. Det er simpelthen bare, det må jo være, og det er derfor, vi skal til Mars. Det er for at få svaret på, er der mulighed for liv, hvis betingelserne er til stede. Ja, jeg tror også, man skal prøve at se det lidt udefra. Altså, nogle gange så bliver jeg spurgt om, jamen, hvorfor skal vi dog op til den her fjerne planet, når der er så mange andre problemer, der er større og mere vedkommende. Men ser vi det hele udefra, jamen, så er vi altså i det her lille solsystem. Der er 4 lysår til den nærmeste stjerne. Og der er altså nogle planeter omkring os, og der er en af de her planeter, vi rent faktisk kan rejse til Mars. De store interstellare skyer, som findes i rummet mellem stjernerne, består af gas og støv. Og det jeg forsker i, det er støvpartiklerne, hvor jeg prøver at forstå, hvordan bliver der lavet organiske molekyler på overfladen af de her støvpartikler, og hvilken betydning spillede støvpartiklerne for dannelsen af planeterne som Mars og Jorden. Og måske er det i virkeligheden sådan, så livet startede på Mars, og så kom det ned på Jorden. Så er vi på en eller anden måde af Marsboerne eller efterfølgerne til livet på Mars. Og så kan man jo spekulere på, hvad er meningen med vores liv? Så er det så bare at blive på Jorden, eller skal vi måske også flytte vores levende organismer et andet sted hen, og på den måde være med til at sprede livet i universet. Det sætter jo i hvert fald meningen med ens liv i et helt nyt perspektiv. Henne i nærheden af den dims, der sidder bagved, der sidder sådan en lille sort mast med en gylden pind på. Henne i nærheden af den, der sidder den lille magnet der. Og den har opført sig lige sådan på Mars. Man kan se, at der er en rød støvet ring, og inde midt i er der fuldstændig rent. Og grunden til, at der er fuldstændig rent, det er, at alt støvet på Mars er mere eller mindre magnetisk. Så når det kommer hen i nærheden af den magnet, så bliver det suget ind af magneten. Og ingen af partiklerne er umagnetiske nok til, at de kan nå ind i midten af den her lille ring. Så den ring er ren. Og det er en af de største overraskelser, vi har haft overhovedet. Og det har været basis for, at vi blev bedt om at lave farvekalibreringstakkelser til den næste mission Phoenix, som for øjeblikket står og graver i overfladen i nærheden af Polarkanonen, som man kan se derovre. Her på laboratoriet, der forsker vi i, hvordan blodtrykket bliver reguleret hos mennesket. Her er Signe med et blodtryksapparat på sig, og det er jo sådan, at vi kan måle hendes blodtryk i forskellige stillinger, for det er sådan, at tyngdekraften øger hendes blodtryk, når hun sidder op, i forhold til, hvis hun for eksempel ligger ned. Og det er det samme, der sker i rummet, fordi der er der slet ikke noget tyngdestress, det vil sige, at tyngdekraften påvirker eller trykker ikke på kroppen, og det betyder, at kredsløbet er meget mere afslappet, og hjertet kan meget nemmere pumpe blod ud i kroppen. Så ved at sammenligne blodtryksresultater her fra Jorden i forskellige stillinger med dem, vi foretager på den internationale rumstation, så kan vi se, betyder tyngdekraften noget for dels blodtryksregulering, men også for udvikling af forhøjet blodtryk. Og husk, forhøjet blodtryk er det, vi kalder den snigende dræber. Den er årsag til 7 millioner dødsfald på verdensplan om året, og mange, mange tusind i Danmark. Med det her apparat, der måler vi så Sines hjertets pumpefunktion, og det gør vi ved, at hun trækker vejret frem og tilbage i det her system her. Og når hun gør det, så kan vi simpelthen sammenligne udpumpningen af blod per minut fra hjertet med blodtrykket, og få et indtryk af, hvor stresset kredsløbet er. Det man ser her, det er faktisk stykker af vores naboplanet Mars. Det er meteoritter fra Mars. Vi har jo været på Mars mange gange og undersøgt den med sonder, der har stået på overfladen og kørt rundt derop. Vi har aldrig bragt noget materiale tilbage. Alligevel så har vi altså stykker fra Mars, som er slået løs fra Mars' overflade med nogle store nedslag, suset rundt i solsystemet på egen hånd og så faldet ned på jorden. Denne her, den faldt i Nigeria i 1962. Det er et stykke af en lavastrøm fra Mars, altså et stykke af en lavastrøm, der flytter ud af en vulkan på Mars for forholdsvis nyligt. Sådan nogle lavastrømme kigger vi selvfølgelig også på jorden. For nogle år siden, der var vi på Island med en fantastisk billeddannende radar, man har lavet op på DTU, som kan se gennem vegetationen. Og der opdagede vi noget meget underligt. Der var sådan en lavastrøm, hvor der var nogle kilometer, kvadratkilometer store plader, som var flyttet ud over landskabet. Så blev vi klar over, på Mars,
der er der masser af det her. Der er faktisk nogle meget unge lavastrømme, få millioner år gamle på Mars, som er 1500 km lange, som ser ud på den samme måde. Så pludselig blev det meget interessant at finde ud af, hvad der er foregået på Island, fordi de kunne fortælle os noget om, hvordan Mars har fungeret som planet for nylig. Finder vi liv på Mars, vil det ændre vores helt grundlæggende opfattelse af universet og os selv, og af, hvordan vi er opstået. At tage til Mars vil også føre til udviklingen af teknik i et helt ukendt omfang, som vil blive til gavn for alle mennesker på jorden.